Nu er du så kommet ind på bagsiden af din Joomla, og så vil du gerne måske tilføje en artikel til din side, eller du vil redigere en af de eksisterende artikler. Nu siger vi, at du gerne vil redigere en af dine artikler, så klikker du på artikler, og så kommer der en liste over samtlige artikler, som du har på din side. Den, der er grøn her, det er den, der er forsiden. Så jeg vil gerne redigere forsiden, så klikker du på titel, så lukker den op. Og så kan du se, så kommer vi ind i bagenden, hvor der er et lille redigeringsprogram. Det redigeringsprogram, vi lægger ind, når vi lægger Joomla, det er et, der hedder JCE. Det du ser her, det kan en del mere end det program, der følger med Joomla i sin helt skrabede udgave. Ja, kommer vi herind, så kan vi ændre fontfamilien. Fontfamilien, det er hvilken type skrift vi arbejder med. Og når vi laver sider til internettet, så er det den computer, der lukker siden op, der bestemmer, hvilke skrifter den kan vise. Så derfor kan vi ikke sige, at vi vil vise Arial Black. Vi kan sige, at vi vil vise Arial Black familien. Så hvis de ikke har Arial Black, så tager den en, der minder om den. Her kan du vælge størrelse på skriften. Og her kan du vælge stil ud fra, hvad der var i din CMS, altså det, som din side er bygget op i. Her har vi så et format. Og formatet, der kan du vise paragraf, eller div, eller forskellige typer overskrifter, blockquote osv. Hvis nu jeg markerer det der overskrift 2, og så siger det bliver paragraf, så kan du se, så bliver skriften betydeligt mindre. Det betyder noget rent søgemaskinemæssigt, hvad for nogle typer skrifter du bruger på din side, så det skal du lige være opmærksom på. Det kommer vi ind på i en anden visning. Når du sætter tekst ind på din hjemmeside, så skal du i øvrigt huske at lade være med at bruge denne her, der hedder Word, fordi den laver kluder i dine koder. Så tag denne her, og så sæt tekst ind i som almindelig plain tekst. Og så gå ind og redigere, hvilke typer det skal være bagefter. Når du redigerer din side, så er det en god ting at have din side op på et fanblad ved siden af, så du kan se, hvad du laver. Nu har vi et eksempel her, hvor vi siger, vi dækker alle dele af din hjemmesideproduktion, weblayout, grafisk webdesign, webtekst osv. Jeg tænker, at usability, det er så udenlandsk et ord, så vi vil hellere bruge dansk. Så vi går ind og så siger, at det skal vi lave om til brugervenlighed. Så skriver jeg brugervenlighed her. Og så vil jeg gerne se, hvordan det ser ud. Og der er ikke sket noget nu. Hvis jeg så trykker på anvend, så gemmer jeg. Men jeg gemmer, og artiklen er stadigvæk oppe. Så kan jeg gå over på min side, så kan jeg sige opdater. Så det ser fornuftigt ud. Så går jeg hen, og så når jeg synes, jeg er færdig med at redigere min artikel, så hvis jeg trykker på gem, så gemmer jeg og lukker vinduet og kommer tilbage til artikeloversigten. Hvis jeg er færdig med at lave i artiklerne, så kan jeg trykke på websted, kontrolpanel. Så kommer jeg ud i forenden, hvor vi startede.